Hej og velkommen til den 46-64 år, jeg lakker. Ja, men hej og velkommen til 6464 Macho Case med Gulliver Martin. Som I kan se, så står vi her i vores spawn med vores Macho Case område. Og der vil faktisk være et map download til stedet, vi vil review modden. Vi har en lille dværg derovre. Han er næsten så sød. Ja, han er en sød lille fyr, han er ikke. Der er jo Felix derovre, som som kører på motorcykel åbenbart. Nå, ja. Men vælg en knap. Og så vil han blive teleporteret derovre. Så hop, en gang. Så gør han ud af den blok, du ser fast i. Og jeg er ikke kreativ. Prøv at kigge op en gang. Tak så meget. Det kan være, jeg kan se så meget. Nå, det er fordi, jeg har min forlængere udsyn, beklager. Ja, men du ser, der sker noget, der går op. Så tag din, tag din uniform på. Vent, Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg ved, hvad sker. For lige den her. Det gør du så meget ikke. Sådan der. Prøv at sætte den ned på jorden. Oj. Det er sådan en bug, der er med det nattesynseleksier. Og nattesyn? Ja. Fordi ellers så vil man ikke kunne se en skid her. Men lige meget med det. Jeg flyver op igennem bygningen deroppe. No, jeg synes du ikke gå. Men jeg skal nok tage Peter. Okay, TV til mig. Hello? Jeg prøver at slå, når jeg kommer op, så får du den der bakken med dig. Hvis den der bakke, der skulle ske igen. Her. Den er nede dernede. Velkommen til Macho Case Arena, Miki. Thank you, Sean. Jeg prøver lige at se mit ud, som det bliver. Og så kan du prøve at fjerne det der grafik ned til porten. Ja. Yeah. Det var lige det, det er det. Ja. Vi... Gulvemodden kan ikke så godt tåle andre mods. Så det er lige en ting, vi skal have i tankerne. Så har vi alt det, vi skal dække. Det er en mod. Ja, det er. Grooving, det er... En del af modden, det betyder, at vi skal... Det er elixier, det her handler om. Oh, ja, ja. Så nogen lige pludselig, vi mangler lige noget af brygge på. Vi har, ja. Sådan der. Men hvis du lige kommer ud, og så kan vi lige vise dem stedet her først. Wow, jeg fik lige lagt vej. Så nu ved jeg godt, at man ikke kan se så meget her, på grund af lavet udsyn og alt det der. Men jeg synes selv, den er ret fed, den her base her. Ja. Ret fed ting. Med en link. Men lad os komme ind, at vi har mod, der skal reviews. Så... Okay, så vi starter med, at vi skal have de elixier, vi skal bruge. Så vi skal bruge en, der kan få Mikke til at lade en bøse. Vi skal bruge en, der gør en stor. Hvis I ikke ved, hvad godt okay, er, så er det en fyr, der bliver stor og lille i nogle forskellige verdener. Og de her elixier skal så gøre en stor og lille også. Så her har vi forstørrelse, vi siger, der bliver lavet med en rød svamp. Så hvis vi lige, den skægge assistent lige tager det. Kan vi ikke også bruge nogle vandflasker? Det har jeg ikke. Wow! Oh! Ups, forkert tast. Jeg skal nok slutte resten, og så bliver det min lille igen.
min klunker! Jeg ved, det var borgfuldtænkt, jeg skal der. Det blev endnu mindre, Rasmus! Ja, det er også det, vi skal til på et tidspunkt, men først skal vi lige have det at styre på. Så først og fremmest, så skal vi lige have nogle vandkasser til start. Ja. Så... Åh ja, åh ja. Så en til hver elixir. Lidt svin på her imens. Ja. Og så har vi noget lidt speed på igen her. Så har vi fået en forstørrelse, så kan jeg proppe noget Redstone i, hvis vi gør, en længere det der. Men ja. Så... Nu er vi for eksempel flænker op endnu i bunden. Ja, det igen. Så er vi tilbage. Ja. Okay, men ja, det man så gør, det er, at du tager... Lad os bare tage splash potion, inden den er lidt lettere at bruge. Så det man gør, det er, at man simpelthen bare får brugt på mig for eksempel. Bare mig. Okay. Oh! Så blev Mickey nøgen. Min sko! Og man kan ikke samle ting op. Oh, du ødelægger mit glowstone. Oh shit, du ødelægger mit glowstone, jeg går på det. Nej. Nej. Slend dvæv. Kom her, kom her. Jeg kan ikke følge efter dig. Så kan vi se, så på grund af, at man er meget større, så tager man mindre skade af ting, der angriber. Prøv at stå stille en gang, så jeg lige kan vise det. Nu står jeg tæsk med Mickey, han bliver... Han kan ikke beskatte min hånd. Jeg skal slå mange. Jeg hedder det. Hvis nu tager et diamantsvær, så kan et almindeligt diamantsvær kan skade op til, jeg tror det er 5, 6, 7... Kan du så prøve nu bare i stedet for bare... Ja, det er for at det er samme. Så... Og det her skader... Et liv. Et sølle liv. Så det er... Lad os komme i gang med næste potion, skal vi? Okay. Nå, jeg har til gengæld mit sko her. En anden, eller rent faktisk, så nu er der også stor, så skal vi nok lige have fortalt om lige samme nye udstyr. Nu kan vi have det i tankerne. Okay, så næste ting vi skal til, det er, at hvis vi nu lige går herud. Hvis du teleporterer til mig, så skal vi se om det er du. Ja, du er stadigvæk i Norden. Og lækker ting endnu. Så I ved godt, i Minecraft normalt, der skal man stå og hoppe over hver enkelt blok. Okay, stå nu stille, ikke? Så. Ja, pause. Og sådan der. Oi. Som I kan se, så kan Mickey bare gå ind. Mickey blev lille igen. Nå, jeg vil være stor igen. Det er dejligt at være stor. Lige til sammenligning. Jeg vil være stor igen! Så er det heller herude. Stor igen! Prøv at gå i F5 mode. Og så gå ind over den jord. Som kan se, så går han bare ind over, like no one's business. Så. Det næste vi skal have styr på, det er en rigtig sjov ting. Jeg var faktisk bare vej ud igen, bare Hævn fra Wall Defenders, Madden. Nej. Hvis du peger på mig med en fri hånd, Mickey. Og så højreklikker. Oh. Så vil du faktisk kunne samle mig op. Jeg ved ikke helt, om jeg om vi kan lide det her. Hvad er det nu? Hvad? Og for at slynge mig stadig, venstreklikker man. Åh, lige på kanten! Oh my... Vil du styr?
Ja. Det kan godt være, man er større, men man kan altså stadigvæk dø. Okay. Okay, men ja, jeg giver dig lige en større description. Ja. Ja. Ui. Vi giver nøgen igen. Nej. Nøj. Vi giver jo på vej derop, for at du kunne komme derop. Prøv at se, om du kan slynge mig derop endelig. Åh, oh, virkelig. Kan du ikke kaste mig derop, eller? Nej, jeg kunne ikke flygte. Du kan bare ikke kaste mig derop. Okay, hvad er det, jeg giver slip på, når du skræmmer mig? Det er et meget stort skæg, du har. Okay, så nu er vi selvfølgelig på vej derop igen. Så jeg kigger lige, hvad der er næst. Nå ja, en anden ting det er, at du selvfølgelig kan op øje, det jeg har vi testet. Ja tak, du behøver sikkert blive ved med det der. Jeg stak dig i foden. Jeg prøver lige at gå ind over hullet igen. Det er vores kammerat for at holde stak væven i foden. Ej, jeg er nu ikke min væv. Nej, du er kæmpe. Du er en kæmpe væv. Aaaaaah! Jeg vandt så sæt der, jeg kan ikke løse dig bare ved at gå på det. Og ja, hoppe. Men videre med tingene selvfølgelig. En anden ting er det, at du faktisk kan lave et superhop. Så hvis jeg nu lige går herud igen. Hvis jeg nu lige bygger sådan 5 blokke høj her, så ved man kan ikke hoppe over det uden hjælp. Så hvis du shift-klikker og så hopper, så vil du faktisk kunne hoppe højere. Du kunne hoppe 5 blokke høj i stedet for de 2-3 blokke, hvor meget det nu end var. Jeg kan hoppe mere så død. Au, du fik dræbe mig. Okay. Ah, jeg må væk. Jeg må væk, inden han fanger mig. Okay, han gad engang fange mig. Åh, han fange mig. Vent. Åh, jeg kan slippe ud i det greb, jeg slår dig. Nej. Det gjorde ikke, jeg slippede dig. Åh, jeg prøver igen. Okay, det kan jeg ikke. Lige meget. Jeg lyver. Okay, ja. Hey. Men ja, hop højere det der. Wow, min arena gør mig dødelagt. Tusind ting under fødder har vi vist. Og når... Så nøgne rundt har jeg selvfølgelig. En anden ting det er du ved at blive sulten deroppe? Ja, jeg kan lige hoppe lidt mere. Eller rent faktisk, så kan du få den her sted, for den du også. Ved Den lidt, den også der. Når man når man er stor, så burde man jo... Så burde man jo... Så burde man jo hvad hedder det... kunne indtage ting meget hurtigt, det kan man også med guldvarmåtten. Hvis du nu giver den her vandflaske, du skal pege på den høje klippen for at samle den op, så vil du faktisk kunne drikke den ekstremt hurtigt. Og man vil også kunne æde mad. Det er en stor flaske. Prøv at se. Åh, okay, det er samme så. Men ja, man kan æde og drikke meget hurtigt som stor. En anden ting er, hvis I nu lige laver sådan en lille jordtårn her. Prøv at mind det. Man kan ødelægge ting meget hurtigere. Fordi man er enorm og bare kan dwarf smash ned i jorden. Alle kløftstående er næsten fjernet. Det var mega. Godt, jeg har en backup af ham igen. Har du? Ja. Okay. Men ja, det er egentlig ved at være det for stor. Så... drik din mælk. Den gode nyhed nu, Mikke, er, at nu kan du blive en bæv. Eller skal jeg vælge? Nej, jeg skal vælge. Det er mig, der... Det er mig, der dør. Ja, TV. Okay, så vi... Og endelig vil jeg ikke vise den her brewing der, for det er det samme som sidste bar med en rød eller med en brun svamp i stedet for.
Så jeg tager lige den. Ja. Oh, oh, oh. Oh my god, du er sådan du. Minimand på kur. Du er ikke engang en bæv, du er minimand. Velkommen tilbage. Okay, så vi jeg glemte, hvor det var. Vi var nået til minimand parkour. Nå ja. Du er ikke engang en bag, du er minimand. Sådan der. Der skal vi videre med vores checklist. Fordi I nu har min tidsbegrænsning blandt andet lige ud af. Men så en ting du gør, det er, hvis jeg lige... Du kan blandt andet ikke gå på kister. Nå, det kunne du. Ja, det når jeg langt lidt fra dem. Ja, sådan er det med alle jo. Jeg kan heller ikke noget mere. Fuck, er stadig dig i dine huller. Men ja, så... Nej, vi skal have en minimand parkour på tidspunkt. Okay, så vi tager... Ja, jeg har sådan en lille opdeling. Altså sådan på højre side, der er det sjovt, og det venstre side, der er sådan lidt. Ja, den der med bøffene har vi egentlig vist, men det er det der. Når man er lille, så tager det længere tid at spise ting og drikke ting. Jeg tror, jeg giver dig en flaske vand eller sted. Og her, tag din sutteflaske. Man kan se, så tager det bare 100 år at drikke det. Åh, det er godt en lille flaske, der var det. Jamen, ja, det er så svundet. Så hvis du nu tager slimebolden og slimebolden. Ja, slimebolden. Så når du holder en hånd, så vil du faktisk gå hurtigere. Det er... Nej, gå langsommere. Ja, langsommere. Så hvis jeg nu lige tager... Prøv at se, at man kan faktisk klatre. Åh, oh, din potion holder op. Okay. Bye, potion. Det er præg. AAAAAAH! Tænk fordi du trådte ombord. Ja, når man er lille, så kan man blive skadet ved at blive trådt ombord. Man kan også skade dyr og sådan noget, når man er stor og bliver trædet på dem. Men her, tag dem. Oh, dammit. Mine bukser! Jeg kan ikke børste mine bukser! Hey! No! Mine bukser! No. What? Nej, han gjorde det. Okay, jeg er fint, ja. Men nej, det tager 100 år at drikke mælken. There we go, pas på, at jeg ikke træder på det lige meget. Jeg kan godt lide det der med, at man bliver skadet med at blive top på. Nå. Okay, kan jeg få min slimeball, fordi vi fik det ikke set igennem. Ja, ja. Den er stor. Men man kan gå op også... og tænke ved at holde en slimeball i hånden. Ja, og man går også langsommere. Ja, så I kan faktisk klatre op på væggen. Sådan der. Og så er det faktisk en lille parkour, kan man kalde det ting. Du skal faktisk beholde den der, så den tager jeg lige. Og smider op til dig igen. Ja, den er dernede. Okay, kom her med. Kom med herude. Du har fiskestang og sådan noget, eller hvad? Nå, du kan også tage det med. Ja, ligger det i kisten, eller hvad? Ja. Man lægger bare med alle mulige glowstone hernede. Okay. Så hvis du tager din slimeball og kommer med mig udenfor. Følg mig, lille mand. Au! Undskyld, jeg kom til at træde på dig. Så tag slimeball. Nå, der var det. Åh, jeg kan samle det op! I det her størrelse også! Nej, det er nu tid! Det er bare... Okay, tag fiskestangen. Den har vi ikke vist nu. Den kan du godt gøre. Hvis du prøver at højklikke med fiskestangen... Ja. Du faktisk var det, du skulle bruge fiskestangen til. Hvis du tager fiskestangen og prøver at skyde den derop på siden... Så vil du faktisk kunne bruge den som gribekrog. Og så se over. Ja, okay nu. Den kan man blandt andet bruge til at bevæge sig. Langt. Prøv at komme op med den. Hvis du går om med. Okay, jeg kan ikke teleportere. Nej, jeg prøver. There you go. Jeg tror, du ramte noget. Ja. Woo! Okay, til at fortælle nu, vi har ikke så meget tid. Jeg fik dig! Så er jeg sikkerhed. Okay, kom med mig.
papiret. Du kan bruge papiret til at redde dig sikkert, når jeg kaster dig. Okay. Så ved at holde papiret... Ved at holde papiret og springe ud over en kant. Au! Au! Rasmus, du forstyrrer dig! Jeg fløj ind i dig, så døde du af det. Nå, okay. Men i hvert fald, I så hvad gik du FN-mode, inden du døde. Godt. Okay, jeg kommer op til dig nu, og prøv ikke at dræbe mig. Ja. Det mangler den sidste ting. Åh, de små. Hvis okay, gå med. Nå ja. Hvis jeg lige gør... Lidt som overhovedet muligt. Hvis jeg lige tager... Sætter mig til game mode. En Wilson, og nogle jernblokke. Ui! Så får jeg lige din tråd her tilbage, for den skal du bruge. Det ser altså så nuttet ud med det der papir. Okay, hvis jeg lige bygger... Okay, prøv at komme herover igen. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke lander på dig. Hvis jeg lige laver en jerngående her, så prøv at tage snoren og højklik på byen. Det burde du. Burde det ikke? Prøv at se, om vi kan stande så. Okay, hvis vi lige prøver at tage et andet dyr så. Hvis vi lige tager en... Nej, den kan vride på for mig. Lad os tage en musvide. Ej, den er så nederen. Prøv at højklikke på musvunden. Ah! Så kan du ride på musvunden. Okay, du skal ikke glitchy for mig, for du sidder nede på jorden og sidder... Der er du! Sidder lige derop. Og nu sidder du nede på jorden igen. Åh, du ser så nuttet ud, Miki. Men ja, man kan ride på dyr ved at højklikke på dem med et stykke snor. Ui. Man kan bare ikke styre. Nej. Kom med musvunden. Au! Oh. Ups. Dengang var det så ikke mig, der skadede dig. Husk det. Men en anden ting, det er, at vi skal ned på jorden igen, så det er nok den sikreste måde, jeg går ned, først at du teleporterer til mig. Det er nemlig vores lille, hvad hedder det? Parkour, for dig. Og flyver lige væk, inden jeg træder på dig. Har du nattesynning, siger på nu? Godt. Ja. Og så, igen til starten. Ja. På grund af en størrelse, så kan man rende igennem de små huller i Minecraft, det vil sige, at man kan rende igennem en halv bloks åbninger. Og Rasmus, kan du prøve at komme ind igennem hullet? Men kan jeg kan komme ind! Så det er en rigtig sej ting til et hus eller sådan noget, jo. Man kan bare lave et musehul i sit hus, så man kan kravle ind igennem. Ja, for eksempel her. Og så vil man heller ikke... Man vil heller ikke... Oh shit, aktiverede det rent faktisk! Ja. Au. Okay, jeg tror den er lidt bugget på det punkt. Når man er lille, så burde man ikke kunne aktivere trykplader. Men det er måske stentrykplader. Ellers er det jo trætrykplader. Nå ja. Så man kan ikke aktivere stenudstyr. Hvis du prøver at komme ind til mig, så prøv lige at teste. Hvis jeg lige tager en stentrykplade og tager en redstone her. Den er lidt mere sikker at bruge. Ja. Ja, det er en stentrykplade, og så prøv at sætte en trætryk. Prøv at tage en trætryk. Ja. Jeg kan ikke se, at du er synlig. Åh, der var du. Okay, men ja. Det var egentlig det for Gulliver-modden. Kom her, Miki. Hvor? Og så er han mig. Det ser altså så nuttet ud at holde sin kammerat eller sådan noget der. Det er også en ny måde at lave en farm på en. Så kunne man have sit hegn der. Samle dyr op, og så bare lige højklik ned. Sådan der. Men ja, se senere. Jeg er ikke et dyr. Se senere, dværggrise. Åh, oh, så god dværggrise dag. Det gør så ondt, det der.